der er mange ældre, som peger fingre af den unge generation og siger, at de drikker utalligt meget. Ja. Men hvor meget drikker de egentlig selv? Ja. Det som det viser sig, det er jo, at alkoholforbruget har været faldende gennem mange år. Det toppede måske for 20-30 år siden. Det var der, hvor de unge mennesker drak allermest. Men i dag ved vi, at de unge drikker mindre. Så når den ældre generation siger, at I unge i dag, I drikker så meget, så er det faktisk ikke rigtigt. Så viser tallene, at det er ikke rigtigt. Men det er tit så med voksne, med ældre og med voksne, at vi tror, at det de unge gør i dag, de gør meget mere end vi andre vi gjorde. Det er så farligt, det de gør. Men det er det ikke. De glemmer nogle gange, hvordan det var lidt, da de selv var unge. Ikke at det skal være nogen undskyldning med, eksempelvis fordi at der måske blev drukket mere, dengang jeg var ung, at så er det okay, der bliver drukket i dag. Det er det ikke. Men det er ikke lige så slemt, som man gør det til. Unge mennesker er kloge nok, sådan generelt set.